Hej så alle sammen, velkommen tilbage til mig og Cools YouTube-kanal. Hvis I kender mig, så er det nok fordi, jeg har min egen YouTube-kanal, som jeg sender link ned i beskrivelsen. Og ja, mig og Cool, vi har startet en serie, hvor vi spiller Minecraft. Ikke Roblox, ikke Fortnite, Minecraft, som jeg kan se. Og vi prøvede at spille hardcore, men det lykkedes ikke. Og så døde vi lidt. Eller han døde, fordi han gik ned og spillede. Nu spiller han dum igen. Men ja, så vi starter en serie med det her spil her, som hedder Minecraft. Jeg kan ikke snakke i dag. Men ja, og igen, der er et link ned til min YouTube-kanal, hvis I har lyst til at tjekke den ud. Det er, hvor jeg bare spiller 5M, kun 5M som troll og sådan noget, ikke? Men ja, lad os komme tilbage til videoen. Og det er bare helt normalt, der er ikke noget, det er bare helt normalt Minecraft. Vil du please prøve at se, om du kan undgå at dø? Jeg skal nok prøve. Det tvivler jeg meget stærkt på. Jeg kan godt se, at vi er meget forskellige måder at spille. På grund af, at du går direkte efter at gå ned ad mine. Jeg er altid mega meget bag for dem. Yup. Men når vi så først kommer i gang, så er det bare nemt. Jeg så bare for, at vi har kul for days. Og nu gider jeg ikke frem kul mere, det var fandme kedeligt. Bro, har du ikke en seng? Jeg vil gerne sove med dig. Nej, jeg har ikke fået nogen for endnu. Jeg har faktisk ikke set et eneste for endnu. Jeg så dig for 5 minutter. Det er løgn. Jeg så dig for sådan 30 sekunder siden, er du allerede væk fra mig igen. Jeg skulle lige til at sige, hvor du hætter den. Jeg er ovenpå. Nå, du er her. Okay. Okay, bror, lige nu der tror jeg faktisk bare at spillet er kedeligt, fordi jeg ikke magter at starte helt forfra, som vi faktisk lige har gjort, ikke? Men jeg tror, at hvis vi finder et godt hus og noget startet derfra, så tror jeg, det bliver fucking funny. Hvad skal det egentlig også lave? Jeg prøver lige hurtigt din. Jeg ser der lige en furnace. Du har så brugt min. Ja, Okay, det er en gave for mig til dig. jeg havde allerede en. Jeg havde smidt den til dig. Oh. Din den. Altså, Hvad er du det skal jo for? ikke den vej, når jeg har fundet en kæmpe cave. Men jeg gad bare lige se, hvad det her var. Der er alligevel ikke noget. Du er væk fra mig, din klamme zombie. Ja, det går virkelig dårligt, bro. Det ved jeg godt. Hvor klog du på mig for? Er der ikke nogen fisk? Jeg vil lave en fiskestang, hvordan laver man fiskestang? Jeg skal lige hurtigt gøre noget. Jeg har fikset vores problemer. Ja, der kommer en zombie. Der er ikke en zombie. Jo. Nej. Jo. Det er en vandzombie. Jeg ved det godt. Jeg er en zombie. Han er en creeper. Køber meget med. Ja, kom så din klamme fisk. Nej, hvor fedt! Hvad er det? Nå. Det kan være, vi kan Lå lave røven. bowl. Fish bowl. Fishbowl. Hvorfor har Minecraft gjort så det tager så fucking røv lang tid, før der kommer en fisk hen i min fisk? Hvad siger du? Der kommer en fisk. Du har godt nok en god fisk. Ej, nu lukker du fandme røven, jeg vil bare have fisk. Får man ikke længere fisk, eller hvad sker der? Ja, det tænker jeg da også. Hvad fuck er det så en fiskestang lavet for? Man skal være stille, når man fisker. Ah! Jeg fik en fisk. Ej, du fik en fisk endelig. Jeg skal være helt klar stille, var. Du rører ikke min klovnfisk. Okay. Hvor meget hunger har du? Hvad? Hvor meget hunger har du? Altså hvor meget jeg mangler. 2. Okay, så sutten, så er det i hvert fald min fisk. Ah! Se, det virker. Hvordan er en fisk? Ja. Sådan.
Jeg glemte at putte den ind. Den første fisk. Den er allerede færdig. Fuck, jeg er dum. Nej, men hvad? Nå, man kan vel ikke koge dem her. Man kan ikke koge de der clownfish ting. Ej, hvor det er hyggeligt, hva'? Det er ikke det, man regner med at få med fiskebøv. Hvad har du fået? En book? Hvad er den med? Sweeping expectation cancellation. Det er ikke lige en bog, man regner med at få, når man sidder og fisker, vel? Jeg har fået 2 fisk. Har du det? Ja. Jeg vil faktisk gerne have den igen. Du kan bare hoppe helt ned i kladet. Hold kæft, jeg skulle overholde da kæft. Det lava vil så pisse helvedes til, jeg er bange. Okay. Altså, det undrer mig engang, at jeg ser dig lige pludselig bare boom. Nå, prøv lige, jeg har fundet... ting. Nej, bro, kom. Hvad har du fundet? Men der var ikke noget. Nej, men se hvad jeg har fundet, kom. Det er igen, at vi blev snydt, eller at vi ikke er. Nå, jamen jeg fandt også noget af det. Der er ikke noget. Gør det ikke, bro. Det viser, hvordan man rigtig gør. Der kommer en creeper efter dig. Jeg ved det godt. Det er et kæmpe cave, det her jo. Det her det er en god cave. Pas på, der er en creeper efter mig. Nej, jeg har dræbt den. Om der er en til. Oh shit! Jeg siger det sgu da ikke for sjov. Det er løgn, det gør jeg. Nogle gange. Det er en god cave, det her, bro. Selv tak, det var mig, der fandt caven. Og eller andet, der skulle efter mig. Jamen, jeg tænker, vi skal først lige få fuld iron gear, og så rent faktisk gå ud og dræbe ting. Bare fokusere mest på iron, det er det, jeg prøver at sige. Jeg ved ikke, om du er dårlig til at fokusere på noget. Det er der en creeper. Hej creeper, du er min bedste ven. Hej creeper, du er min bedste ven. Hej, hvor er du dum, cool. Du rygter din fat ass. Hej skiden. Du vil ikke være bedste ven, kan jeg godt finde ud. Vi mobber den. Min øks gik i stykker. Ja, jeg har droppet dig en. Hallo. Ser du sejt? Er det ikke Blasphemous? Ja. Den der simpelthen fucking hurtig. After mit Iron Man. Der kommer zombie. Aha. Prøv at se hvad jeg bare har. Jeg har bare sko, det er du bare ikke. Haha. Hej zombie. Hej zombie. Åh! Der er jern. Ej, hvor er jeg dum, bro. Kom her, kom lige hen til mig. Jeg vil ikke bolle. Det er det, vi venter på. Yeah. Okay med dig. Nu mister det der, ikke? Hvor safe. Hej, creeper man. Vi mangler sgu da en ting. Og jeg har faktisk en gave til dig. Jern. Er det din mongo? Nej, der er så creeper. Ja. Jeg føler bare, at du er mit barn, altså. Don't touch my poogie. Brain bitch. Jeg har ikke mere med Nå ja. der er en creeper bag dig. Ja. Jeg kan godt lige at skubbe ham hen til dig. Ja, skjold. Jeg har fundet at bruge det for os til dig. Gud, vi kommer til at finde mange diamonds, bro. Vi ikke bruge det skjold, ikke? Hund.
Jeg kan ellers se diamonds. Jeg kan se jern. Jeg har faktisk en idé. Jeg skal have en water bucket, så kan jeg Ja, lave det er det, jeg lige skulle til at lave. Men vi har bare ikke noget vand. Men jeg kan se dias. Jeg har fundet diamonds. Hvorhenne? Herovre. Du har fundet dem, jeg har fundet, ikke? Så spiser jeg det seriøst. Hvor er dine henne? Jeg er på sådan en tårnagtig. Og så er det ikke dem. Rødlig, kan du ikke lige sætte den der blasfærnes? Jeg skal lige smelte noget jern. Siger du? Blasfærnes, jeg skal lige smelte noget jern. Nej. Så prøver jeg bare den normale. Ja. Aha, så. Har du selv kul? Ja. Jeg har fået fucking mange dias. Men hvorfor har du fundet dias sådan? Det skal jeg bare til blasfærnes med, så kan du bare få den Ja. bagefter. Du tager min! Ja, han gav til dig. Jeg tror kun en, det lå her. Au. Så tænker jeg at få nogle andre. Okay, jeg bliver rullet her. Hjælp! Jeg synes, der er mange efter dig. Ja! Diamond step, bro. Jeg vil have med diamonds. Jeg skal lige heal. Damn, jeg bliver bollet bagfra os. Der er en slime. Der kommer flere zombier. Bro, altså, hvor fuck spawner de fra? Det er sådan lidt... jeg dør snart. Sådan. Nå, skulle de må i sengen. Ja. Ikke lige noget, må du bare sige ja på, så er det ikke sjovt. Altså, jeg har ikke ret meget liv. Eller noget. Ja, eller jeg spiser rotten flesh. Jeg kan leve i begge to løber. What? Lykkes bare ikke. Ja, jeg troede det var mig, jeg tænkte, what? Så er det dårligt ved at bruge gratis pis, fordi vi begge to er fucking burgers, fuck. Flere diamonds. Jeg har 2,5 liv tilbage. Så spis rotten flesh for helvede. Der er ikke engang nogen zombier. Jeg tror du har samlet dem op, jo. En fisk. Det er bedre. Der er endnu en fisk. Kun fisk. Hæld ikke igen. Jeg har fundet masser af diamonds. Gud, jeg har fundet mange diamonds. Ej, der er en heks. Der gav mig slowness. Det var dig, jo. Jeg dræbte den. Jeg har 13 diamonds. Jeg har 4. Hey, jeg har en water bucket nu. Det er ikke helt nu. Hey, fisk. Du
flere diamonds. Hvor er du henne? Det ved jeg ikke. Diamonds, det er ikke tid til at spise. Så. Der er en spawner her. Hvad for en spawner? Zombie. Der dræb den. Jeg skal spørge hvad, men nu så vil jeg gerne have, at du skal dræbe den. Burde vi ikke snakke op i den her cave, inden vi dør og mister det hele? Jo. Og der er diamonds her nu også. What? Bro? Ja. Jeg prøver lige at skærme det for dig. Er du med? Wow, det er det her sted. Hvad er det her? Så du ved, det der er nye våben. Nå ja. Det er det her sted, du kan få det hen. What? Hvordan får jeg det? Så skal vi igennem sådan nogle channels og sådan noget lort. Jeg vil gerne have det våben, så den aftale. Nå, jamen mig er cool, uden cool, han livet lige. Vi slutter af nu. Det bliver nok en lang episode, fordi jeg filmer en time og 8 minutter. Så det er jeg ked af, men ja, hvis I vil se flere episoder af det her, så skriv lige ned i kommentarerne, og så optager vi. Det gør vi også, fordi hyggeligt. Men ja, så er der ikke andet end at sige tak fordi I så med. Husk at like, husk at subscribe. Vi ses.